Hej, jeg har en gave til dig, om og hvornår du pakker den op, det er op til dig. Det er sådan en type gave, der går nogle dage fra du pakker op, til du får glæde af den. Så jeg fortæller dig, hvad det handler om. Det er en video, som vil gøre dig i stand til at udøve den første del af kinesisk duftjangong. Det er nogle øvelser, der udspringer af den kinesiske lægekunst skattekammer. Som sådan har de over 2000 år på bagen. De blev først offentliggjort i 1988 og vandt meget hurtigt stor udbredelse og popularitet på grund af dens helbredende, regenererende og vitaliserende egenskaber. Jeg startede selv i 96 og har haft meget glæde af det og lavet det on and off igennem årene. Det er en slags afart af Qigong, hvor man typisk bruger sin tankekraft eller forestillingsevne til at sprede og samle energien. Det gør man ikke her. Man tilstræber faktisk en tomhed frem for en meditativ udøvelse. Og når først man har finjusteret sine bevægelser, så kører det faktisk som smurt i olie. Du skal ikke koncentrere dig. Kunsten er at skabe tomhed. Tomheden vil gøre, at energistrømmen skaber en samklang mellem dig og universet. Det er jo fantastisk. Det er en kraftfuld energi. Du sætter gang i kroppen, gang i perspektiven. Så lad det være et slip på cirka 20 minutter fra udøvelsen til indtag af mad. Jeg vil nok sige, børn under 5 år, hyperaktive, kvinder, der er gravide efter 6. måned, no go. Det samme gør sig gældende, hvis man er ude af balance, vred eller deprimeret. Man risikerer simpelthen energi, der kommer til at vibrere, som den ikke kan bundfældes eller finde plads i kroppen. Har du en livstruende sygdom, kræft i sidste fase, svære hjerteproblemer, lad være. Det er en voldsom energi, der arbejdes med, og det er simpelthen lidt for kraftfuld. Når det er sagt, du vil sige, at den har altså virkelig mange helbredende egenskaber, og virker ind på ufattelig mange lidelser. Snakker spændinger, dårligt blodomløb, diabetes, højt blodtryk, svulster, lammelser, talehøre, synsproblemer, bare for at nævne nogen. Herudover så har de ry for at højne åndeligheden og øge intelligensen. Det er virkelig ikke ringe det her. Og så er det nemt at lære. Man bruger kun armene i første del. Så man kan faktisk sidde ned, eller ligge ned for den sags skyld. Så det er svært. Du skal arbejde mod tyngdekraften. Det er ret svært. Men den har sådan en fordel selvfølgelig, hvis man har nogle lammelser, eller sidder i kørestol, eller så videre. Man laver optimalt de her øvelser 2 gange om dagen, og maks 3, vil jeg sige. For uden åbne og lukke sekvensen, så består der 15 øvelser, med hver 36 gentagelser minimum, og maks 54 gentagelser. Det er en kraftfuld yang-energi, som svarer lidt til en forårsdag med vind i håret. Så laver man den efter solnedgang, så sørger for, at der er godt oplyst. Med andre ord, du kan sgu lave den til lands og i luften for den sags skyld, men i en mørk kælder, det er det som at pisse mod vinden. Så lad være med det. Som du kan se på videoen, så har jeg tilstræbt at lave 36 gentagelser.
Den første del af Do Xiang Gong, der er bevægelserne meget hurtige. Når du først har fået indøvet, så kan du så øge eller sænke hastigheden, så det passer til lidt af dig. Det er altid kraftfuldt at lave øvelserne sammen med andre. Det skaber et enormt kraftfelt. Men sørg for, at de har styr på øvelserne og rækkefølgen der. Det er ikke nogen selskabsleg det her. Og det er heller ikke forenligt med indtag af spiritus eller euforiserende stoffer. Ja. Når man har været udøvende i 3-6 måneder, så kan man vælge at lave anden del. Men det er ikke et must. For de her øvelser går ind og aktiverer en helt del medianbaner og masserer dine organer. Så er du godt hjulpet med den her. Hvis du laver andre former for Qigong-øvelser, så er du nødt til at vælge, for den er ikke forenelig med meditativ udøvelse. Når man samler sine hænder, så laver man en hulning, så det kun er fingerspidserne, der rører hinanden. Når man skal sende vind ind i ørerne, så er det hulningen, der er ud for øret. Når man sender den gyldne stråle ind gennem øjnene, så laver man næb ud for øjnene, uden at berøre. Og så har man åbne øjne hele tiden. Så hvis du bruger briller, den fordel at lægge dem, det styrker dine øjne. Du vil kunne opleve nogle meget, meget sære kropslige fornemmelser. Kulde, varme, krablen i huden. Nogle bøvser, prutter eller gaber. Uanset hvad du oplever. Og den sensitive vil faktisk kunne opleve, at nu åbner hjertet, og nu kilder det i ørerne osv. Bare konstater, at det er sådan. Det er hvad man tager af det. Du fortsætter bare. Enhver idiot kan åbne op for energien. Det er det nemmeste i verden. Men at lukke igen er altså vigtigt. Så hvis du af en eller anden grund er nødt til at afbryde, for at gå på toilettet, eller hvad fanden vil jeg, så luk ned, og det gør du ligesom når du slutter. Gør det. Tilbage jeg kunne sige, at jeg håber du har lyst til at pakke gaven op. For den er givet til dig i kærlighed, og i håbet om, at du får en dejlig energitilførsel og et godt helbred. Så tak for nu. Hej.